Okay, du skal ikke bruge mere end det. Jeg skal jo bruge sindssygt mange til at lyse det her. Jamen, det er ikke hele stedet. Det er noget til min bygning, jeg skal gøre. Men du må ikke komme og kigge. Jeg får set, hvad færdigt. Vil du så komme og kigge hen til mit? Ja, er det okay? Ja. Jeg faldt bare ligesom, jeg falder ned i det hele. Det går lidt, jeg går lidt for hurtigt sådan nogle. Ej, det er smukt. Hold kæft, det er godt. Nogle gange, så går jeg bare hen ud over kanten. I stedet for. Det er ikke så godt. 2 sekunder. Ah, pisse lort. Ja, jeg kommer og kigger dit lige om lidt. Hvor har du lavet det? I sommerhuset? Jo. Pisse lort. Nej, i sommerhuset. Jeg gider. Jeg skal lige have taget med her. Hvordan, så får vi lige lyst det op. Så er det også fint og imødekommende, så man har lyst til at tage dig hen og bo på hotellet. Du er min arbejde. Du ved, hvad jeg tænker, Sofie. Det er skide godt. Jo, jeg du forstår det. Mig. Gør det. Skræmmende. Vi kæmper ved det, men du forstår mig. Om jeg ser som en god ting. Ej, jeg er imponeret. Jeg synes, det er blevet smukt. Jeg kan godt lide det. Åh, oh, shit. Okay, hvor er gået kørt? Jeg skal lige sætte noget lys, så der ikke begynder at spawne ting og sager her. Det her bliver virkelig godt. Det kommer til at gå amok med villagers, når det her bliver sat op. Udini. Nå, har du lyst til at kigge? Ja, 2 sekunder. Jeg skal kigge. Ja, kom nu. Så kan du også lige få din billedsmorgen, nu vi er i gang. Nej. Jeg mangler også netop bricks lige nu. Så må vi også lige snart, for i næste omgang, så må vi altså få... NEJ! Ah! What's going on? Ja, der er en creeper herinde. Hvad? Der er en creeper herinde. Jeg er ikke sikker på, at jeg er glad for... Han må ikke følge det, må jeg. Nej! Jeg venter bare på at høre det. Der var ret meget glas. Der blev sprunget i luften der. Det var ikke helt godt. Jeg må lige få hentet noget mere. Glas. Eller, så er det nu, jeg skal bruge muligheden for ligesom at sætte noget nyt. Jeg kommer tilbage nu. Jeg skal lige spise. Godt. Jeg skal have en glas, tak. Sommerhus, kom nu. Og så skal du bare hoppe ind i anden sal her, så helt op i top bag elevatoren. Jeg må lige få rettet det der senere. Ja, hvorhen? Hvor er det? Der er du. Hej. Hej. Herind. Jeg har fået bygget et sommerhus, fint lille, så hvad hedder det, hotel herinde. Det her, det skal jeg lige have sat i stand. Det her, det er faktisk receptionen. Og så kan man gå lidt nedenunder, så er der nogle enkelte, sådan nogle små under det etage. Der har lige fået sat et par enkelte døre op her, ikke? Og så, det er muligt, at dørene her, der er ikke sådan, der er ikke den største, sådan den bedste sikkerhed. Nå, det skal jeg lige kigge på. Nå, det er fint, det der. Der er ikke sådan den bedste sikkerhed i forhold til, men, altså. Er det bare det? Fint lille altan, ikke? Og så kan vi ovenpå. Og så kan vi ovenpå. Og så kan vi ovenpå. Så kan vi ovenpå. Seriously? Så kan vi ovenpå. Seriously? Så kan vi ovenpå. Ej, nu stopper du kraftedeme. Velkommen til mit hotel. Som bare hvor alle glade arbejdsansatte kan få lov til at nyde en... i tryghed uden frygt for at blive angrebet af mobs. Smukt. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er fantastisk. Du må sige til, når nogen der flytter ind. Men jeg overvejer, om vi skulle... Det kunne vi jo godt gøre nu. Det kunne vi eventuelt gøre som det sidste, inden vi stoppede for i dag. Nej, jeg er ikke færdig. Hvornår bliver du færdig, Svi? Jeg har en fornemmelse af, at det tager noget tid. Nej, der er ikke så lang tid nu. Okay. Skal jeg have nogle villagers, og så du går for langt. Jeg skal have lavet en lidt tydeligere reception. Der var den. Nej, jo, her, godt. Wow, shit. Så jeg skal have lavet en reception. Vi skal have nogle paintings. Det der var et hul i gulvet. Ja, det skal jeg lige. Det er sådan en mindre detalje. Det skal jeg nok forrette. Det skal du ikke tænke over. Så hvis man nu gør... Sådan. Oh.
Ah, Jesus Christ, det er... Nå, faktisk så receptionen skal jo egentlig være et sted, hvor... Skal være sådan her, måske. Jeg skal have et skilt, hvor der står reception. For efter jeg bare skriver reception i stedet for skilt. Det, jeg er skarp i dag. Hold kæft, det går godt. Reception. Ligesom hvad hedder det? Deception. Bare med færre bogstaver. Så kan jeg også lige gøre, kunne man godt lige gøre sådan der. Jeps, så kan jeg ikke komme ud. Så kan jeg sætte en mand i receptionen, hvis jeg har lyst til det. Awesome. Everything is awesome. Det kan være, at jeg snart skal gense den Lego-filmen. Lego! Jeg skal også se, have set Divergent. Det er rigtigt. Det er ved at være sent på listen nu. Ja. Yeah. Gå ud. Kunne du lave de der lamper til mig? Det er noget, det sidste jeg mangler. Ja, det så jeg godt. Okay. Vildt. Sådan. Jo, jeg går tilbage og laver nogle lamper til dig nu. Yay. Og du skulle ikke have så mange, kunne jeg mærke. Kunne jeg mærke. Det kunne jeg fornemme på måden, du ligesom sagde, jeg skal ikke have så mange. Bare syv. Ja, bare syv. Som i bare syv, eller bare syv? Bare syv. Pøble. Jeg har masser af lilla farver, det er super. Hvor er det, den er? Den var der. Skal jeg lave noget hår? Æblefarver. Bum. Og bum. Der var nok til en. Redstone. Pain. Ja, pisser du. 12 styks. Okay. Og skal jeg bare lægge min computer? Ja. Så tager jeg lige lidt. Det er in the computer. Awesome. Så må jeg også lige forrette. Nu går det helt galt. Det går helt galt nu. Jeg sejler rundt. Glas. Lav glas. At lav glas. Tissel. At tissel glas. Hvad kan man lave gulvet af den? Der er ghostly glass, der er modern iron fence. Der er faktisk screen glass. Godt, hvad er det, jeg gør? Så er det hele screen. Så jeg dørene screen. Jeg skal finde ud af, hvordan pokker. You scream, I scream, everybody scream. To infinity. Og sommerhus. Og full miners. Jeg ved ikke hvorfor, der er en ekstremt, der er noget virkelig sådan dejligt ved bare at sidde og smadre et glas. Den der clear lyd, den er virkelig dejlig. Jeg skal lige have fundet ud af noget med, noget tag, det tror jeg bliver noget kort. Noget med noget tag. Det bliver ikke den her gang, det kan jeg gøre næste. Nu laver jeg lige ansigtet først. Så det vil sige, at jeg får ikke lov til at se, hvad du har fået lavet færdigt i den her gang? Jo. Det kan okay. Jeg godt. Jeg skal bare lige have gjort det her først, så kan jeg godt. I går. Nej, i dag. Jeg har ikke set noget i går. Han er der stadig. Det er det, jeg siger. I dag. I dag. Hvad hedder de? Lamps, eller hvad? Der var det. Yes. Ej, det er fint. Det ser sgu godt ud. I like it. I like it.
Og man kan lige ret se, der er noget plantehalløj nedenunder. Tobias, jeg håber, du er stolt over vores base center, som så småt er ved at komme op og køre. Vi må lige i næste session, hvis vi ikke har alt for meget andet gøjl, vi skal have lavet, så må vi lige have kigget på at få indrettet, få sat nogle rumraketter op og få arbejdet på, at rent faktisk at komme til månen. Og Mars. Og Mars, ej, jeg får glemme. Men månen er bare først, fordi det er noget med, vi skal hente nogle ting på månen, for at kunne tage videre til Mars. Der er ingen mob. Ja, der er nogle forskellige ting. Der er både noget mob, for man skal have, som vi skal besejre, og der er nogle, hvad hedder sådan noget, meteoritter, man skal finde på månen, som man skal bruge til at lave metal for at kunne flyve, for at bygge en raket til Mars og sådan noget. Det er meget besværligt. Nu synes jeg, at jeg vil finde to meget friske og glade frivillige, som skal blive ansat i mit firma. Sofie, har du et... nu skal jeg lige tilbage til min almindelige base. Har du en et godt navn i tankerne til vores to første, som skal hjælpe med at starte vores hyggelige, dejlige familie ansatte, som skal arbejde for mig? Josefine. Mm? Og Kjeld. Kjeld? Ja, okay. Hvad? Er Kjeld ikke okay? Ja, det er fint. Jeg var bare sikker på, at jeg hørte det rigtigt. Ja, Kjeld. Jeg troede, du sagde, jeg overvejede, om du sagde Kjeld, som bare bliver Kjeld. Name tags. Show me name tag. Så, Josefine og Kjeld. Og så skal det være Josefine med PH. Ja, hvorfor ikke? Josefine. Kom. Og så Kjeld, K-I-L-D. K-I-L-D. Ja. Som Kjeld og Dirk. Det kan være, han for... Ej, det er jo bedste. Hvis han fik børn og kalder barnet for Kjeld. Eller for Dirk. Nå. Og så hen til vores kære lille by. Jeg gider ikke flyve, så teleport. Wee! Snyder. Blev meget lyst. Jeg ved godt, jeg har været på besøg før, og allerede har ansat tre, som er døde af mystiske årsager. Men er der nogen, der har lyst til at arbejde for mig? Undskyld. Der er en derinde. Der er en derinde. Jeg kan godt lide ham. Han har barrikaderet sig i sit hjem. Jeg tror, han er... Jeg vil ikke! Han er den helt rette støbning. Der er faktisk to. Der er en villager og den anden. Hvad siger du, Sofie? Et eller to? Sådan. Så den anden må blive i fred. Så skal vi se her. Nej, der er en, der bare går ganske hyggeligt og bare går rundt og nyder det og plukker vindruer og nyder livet. Og nu har jeg fanget dig. Sådan. Ikke mere. Nu er det arbejdet. Nu må jeg heller lige få givet dem navne også. Inden de, fordi jeg kunne godt forestille mig, nu hvor det er sat rigtigt op, så går de måske amok. Så det her er Josefine. Josefine, kom tilbage. Josefine. Josefine. Ja! Josefine. Sådan. Josefine, lige ind i dit net igen. Ikke ned i den mørke cave. Det er en dårlig idé. Og så slår sig selv ind. Og Kjeld er meget mere rolig. Han er ikke så flyvsk. Jeg kan allerede godt lide Kjeld. Og så er det sådan set bare om at tage tilbage igen til Awful Factory, og så må jeg byde jer meget velkommen. Jeg håber, I kommer til at nyde jeres ophold. Vi kan jo starte med lige at sætte dem ind i receptionen. Sige sådan. Lukke døren. Jeg er sikker på, at alt er forsvarligt. Josefine og Kjeld, velkommen til. Jeg håber, I vil knalde. Gå i gang for hende. Josefine vælger umiddelbart at benægte Kjeld noget som helst regnskab over for at lave noget. Hun går direkte hen i en dør. Faktisk klar til at hoppe ud over en klippe. Jeg synes, umiddelbart så er det ikke det største sådan, ros til Kjeld. Still the better love story than Twilight. Oh yes. Kjeld står bare og han chiller stille og roligt. Han chiller bare og venter. Han hænger bare lidt ud. Jeg tror, han spiller hard to get. Han venter på, at Josefine ligesom kommer til ham. Bortset fra, nu er han væk. Kjeld! Hvor er du hen, Kjeld? Du mister bare hele tiden, mand. Prøv at høre, det er meget rodet. Altså, ikke et ondt ord om mit hotel, men bare sådan generelt hele måden, den her er bygget på, er meget rodet. Der er rigtig mange døre, der er rigtig mange områder, så jeg aner ikke, hvor de løber hen.
Udover en klippe. Nå, jeg håber på, at de kan finde ud af at få nogle børn. Fordi jeg er ikke sikker på, at jeg gider at bygge mere. Der var Ken. Han var bare lige ude at kigge. Men hvor er det fint. I må lige se at få nogle unger, helt ærligt. Jeg gider ikke helt ærligt, helt ærligt. Nej, helt ærligt. Det kan også være, at de ikke kan få børn, hvis de har fået navne. Shit. Så kan du lære det. Okay. Fandt du ud af det, eller hvad? Nej, jeg prøver bare at skubbe til Josefine, så hun ikke begår selvmord. Hvorfor gør du også dørene ud, til en ud af en klippe? Det værste er, at det ikke engang der. Der er sådan 1400 døre, der stikker direkte ud. Og så vælger hun at jurere alle de døre, for så bare gå hen og stå langs væggen og være ved at hoppe ud i stedet for. Nej. Hun gider ikke mere. Jeg krydser fingre for, at de spawner i hvert fald ikke. Spørgsmålet om de så vælger at begå selvmord på et tidspunkt. Det skal jeg ikke kunne sige noget om. Indtil da, så må jeg, ellers må jeg lige læse op på, om man skal gøre et eller andet for de her skarner til at... Eller om det er sådan noget med, shit. Hvorfor gjorde du også det, Josefine? Det var dumt. Er hun død nu? Nej, men hun står virkelig på kanten af en klippe og hopper. Nej, ja nej! Ej, Josefine fede for mig, high place. Why? Du kan virkelig ikke... Hvorfor gør du det, Josefine? God. Er det en ny kortfilm, jeg har lagt der? Jeg tror, jeg overvejer faktisk, om hun har hoppet ud præcis det samme sted, som den anden også gjorde. Nu fjerner jeg lige den her blok. Ej, det er mærkeligt. Jeg tror, der har været en eller anden glitch i mappet eller sådan noget. Det er præcis det samme sted, som var det. Det var Majse, der gik derhen. Og det var også kvinden. Læg mærke til, hvordan de altid er kvinderne, der bare vælger på at gå selv. Ej, hvor det underligt. Nå. Ja, ja, ja. Synes jeg, du går mig til at passe men, på men, det der. Men Kjell hygger sig. Jeg tror altså, jeg vil få frem Kjell. På grund af, nu har der været... Hun gik selvmord. Det er sandt, du kommer frem i karrieren. It's just how I do. Ja, få andre til at begå selvmord. Nej, det okay, jeg gør, det er, jeg placerer Kjell i reception. Bum. Shit, nej, Kjell. Det var han nu også, eller. Jeg kommer til at placere ham inde i trappen, så er jeg ved at blive kvalt. Sådan, Kjell. Du er okay. Han har det fint. Han er frisk. Han står i receptionen og byder alle velkommen. Og så overvejer jeg... Ved du hvad? Hvor tæt er du på at være færdig? Ikke så langt endnu. Okay. Jeg løber lige hen. Og så prøver jeg bare lige for eksperimenters skyld, så prøver lige at fange to villagers. Og så ikke give dem navn, og så se om det gør, at de gerne vil have børn. Oh, hey, ikke så hurtigt. Jeg ved godt, jeg har slået dine venner ihjel, men stadig. Sådan. Jeg gør da ikke noget. Eller det gør jeg så, men... Det skal vi ikke tænke på. Jeg tror efterhånden, jeg er ved at tømme den der by fra villagers. Det er ikke så godt. Så må de fornicate noget mere. Hvordan fanden har jeg fået forhen? Jamen det er jo lidt svært, hvis jeg har taget alle indbyggere. Bare der to bærer tilbage. Jeg ved ikke, hvor mange der er tilbage. Der er stadig nogen, der siger Utini. Hold da du. Hey. Der er ild derinde. Alting er meget mørkt. Hvordan kan der være... Jeg er imponeret over, hvordan der kan være ild i pejsen, og det altid alligevel er fuldstændig mørkt herinde. Kom nu. Ginny? hey. Hallo. Jeg har reddet dig, villager. Hold da op, den her villager har 2 liv tilbage. 32 liv tilbage. Jeg har vitterlig reddet en villager fra en zombie. Han har altså bare været så nem lige nu. Og så prøver vi lige tilbage. Så må vi se. Hvis jeg nu bare går helt op i toppen, på øverste etage, sætter dem ned, og så siger, kære begge to, at knille, knille, knil,
Ja! Ja! Der er ja! De får børn! Ja, det sagde hun også i går. Ej, det er en smuk historie. Så problemet er åbenbart, at jeg ikke... Wow! Hold da op. Så blev de hyperaktive. Det, sådan er det, når kvinder bliver gravide. Så spaner de bare rundt virkelig hurtigt, og lige pludselig vælter der en unge ud. Fantastisk. Ej, hvor er det godt. Nå, men det er godt. Nu kører det. Så satser jeg på, at næste gang jeg kommer tilbage, så er der bare 14.000 villagers. Jeg er sikker på det. Det skulle ikke undre mig. Det kunne lige passe. Sofie, må jeg gerne komme? Jo, kom og se det nu, fordi... det ved jeg ikke helt, som jeg vil have det, men det kan jeg ordne næste gang. Ja, netop. Og ellers så kan det være, at jeg kan give nogle gode tips om, hvad du kan gøre bedre. Må jeg komme ind nu? Jeg skal lige smide brød. Jeg er simpelthen så spændt. Jeg bliver nødt til at spise noget brød, for lige at rense hovedet. Det bliver godt. Og tilløb. Og løb ind. Okay, jeg kigger ikke nogen vegne. Jeg kommer til at kigge på minimappet. Må jeg kigge op? Nej, kom hen. Du skal udenfor. Hvor udenfor? Hen til dig. Ja. Bare kig. Du må kigge på bygningen. Nå, hvor er du? Jeg er oppe over dig. Nej! Wow! Jeg prøvede at få sådan nogle øjne og næse. Det ligner Jake fra Adventure Time. Gud ja! Det har jeg slet ikke tænkt på. Og så har du fået lavet... Ja, du skal lige sætte noget lys op, tror jeg. Men så har du fået lavet det platform. Det er til uglen, eller hvad? Ja. Det er kun til uler. Alt det her er kun til ulerne. Yeah! Det kan godt være, at du lige skal sådan den der elevatorblok, du har sat i midten. Det kan godt være, at du lige skal sætte nogle bloks rundt om. Nej, du skal bare op. Jamen, det er bare en blok, der svæver i midten. Så ja. Hvis man bliver stående. Jamen, du skal bare blive stående. Sådan. Ej, sådan. Ej, jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er fint. Og så er det træbloks og wooden blocks, og så er det... Ej, jeg synes, det er flot. Jeg kan godt lide det. We got company. Kan jeg ikke få gear? Kan jeg godt sige dig. Og jeg har et grønt level. Woohoo! Men Sofie... Ja? Jeg tænker på, om det ikke er det for den her gang. Jo. Jeg synes, det er gået rigtig godt. Vi har fået lavet mange vilde ting. Du har fået bygget hele det her. Nej, det er blevet vildt. Og jeg har fået bygget, mit hotel. Tænk engang, hvor det er gået hurtigt. Med takket være den her Builders Wand. Ja, og jeg har fået lavet en reception. Kjeld står i receptionen og holder øje med alt, ligesom bliver, der er styr på det hele osv. Gud, jeg havde fået summon, det havde jeg glemt. Det er rigtigt, det skal vi ikke kigge på. Det kan være, det vi skal kigge på næste gang. Nej, der kom en lille pige. Eller lille, det ved jeg ikke, hvorfor det er en pige. Der er en baby villager. Så kan jeg også lige have et point til, som jeg lige skal finde ud af, hvad jeg skal bruge den til. De er i bedste velgrund. Det kunne godt være, at den ene villager er gravid igen. Må jeg lige se dem egentlig? Hvor er de hen? Oppe i toppen af hotellet. Kom. Kamilia. Så kan det være, at vi skal stoppe her sammen med vores nye lille familie, vi har fået lavet. Hvorhen? Op i toppen. Jeg kan høre dem. Ah, der er en. Kjell. Det er ham, der står i receptionen. Ja, hvor er de? Øverst. Op. Ja, der fortsætter op. Jeg står ved ham. Nå, der. Ja. Se han. Nu var det sødt! En lille Jawa. Han er en lille fin. Vi mangler, vi skal bygge en R2-D2 her et sted og så sælge den. Det kunne faktisk være meget sjovt. Lige så er det jo ikke til at give for. Jamen, hvad er det? Hvis vi siger R2, er der noget? Og vi kan da lave vores egen. Vi kan få apple cider i en barrel. Det er næste samme som R2-D2. Nej, vi bygger ikke. Vi bygger en R2-D2 næste gang. Så har vi i hvert fald allerede nogle gode planer til næste gang. Så Og jeg har et større projekt, jeg skal lave til dig. Som du ikke må se. Jeg glæder mig allerede. Det bliver vildt. Vi kalder det, det bliver din legegård. Min legegård? Din legeplads. Nej. Så du bygger en legeplads til mig? Ja. Yeah. Jeg kommer til at tænke på, at det bliver så fedt. Det kommer bare til at tage rigtig lang tid, jeg skal bruge rigtig meget plads.
Det tror jeg, vi har nok af, både tid og plads. Nej, men Sofie, vi har masser at lave endnu så. Vi skal også kigge videre på den der end, så du kan få nogle uler. Og yeah. vi skal have lavet en rumbase. Vi skal tage til det ydre rum. Vi skal sørge for, at alle vores villagers får flere børn. Der er alle de her ting, vi skal, Sofie. Det bliver vildt. Så der er faktisk ikke mere at sige end tak, fordi I kiggede med. Og vi glæder os til at se jer til næste omgang, hvor vi spiller Yogscast Complete Map Pack. Ja. Tak for i dag. Hej hej. Hej.